alle sammen. I dag der står den på friteret halloumi burger, og det elsker jeg altså. Du kan sagtens bruge halloumi sammen med kød, men i dag der bruger jeg halloumi alene i en burger. Den kan sagtens erstatte kød, og det smager altså virkelig, virkelig godt. Som dressing eller cremet element i min burger, der vil jeg lave en super nem chili mayo i dag, som bliver lavet på et højt glas med en stavblender, så jeg synes bare, at vi skal komme i gang. Inden jeg starter helt, så er alle ingredienserne selvfølgelig nede i beskrivelsesboksen, samt link til min blog, hvis I hellere vil læse opskriften derinde. Det første, jeg skal have klaret, det er bare lige en rød chili. Min er ret stor, man kan sagtens bruge to mindre. Og den skal jeg bare lige op her. Og jeg bruger altså kerner og det hele. Det her, det er en mild chili fra supermarkedet. I kan selvfølgelig sagtens eksperimentere med andre chilier. For eksempel gå en lille smule højere til jalapeno, eller eksperimentere lidt med habanero eller sådan noget. Men så start med de små, og så kan I altid tilføje mere i majoren. Det er vigtigt, at der bliver brugt et glas, hvor stavblenderen så nogenlunde passer i. Det kan enten være glasset, der hører til stavblenderen, eller bare et andet højt glas. Til at starte med, så kommer jeg et æg i, og mit æg, det har altså køleskabstemperatur. Det har ikke rigtig noget at sige i den her opskrift, om æg og olie har samme temperatur, som hvis man f.eks. piskede æggeblommer og tilføjede olie i hånden. Det hjælper måske lidt på tingene, men der er ikke behov for det. Så tilføjer jeg salt, og jeg sørger ligesom for at få saltet oven på æggeblommen, så det ligesom danner en hinde. Og den her metode, der skal man altså bruge et helt æg. Der kan man ikke bare nøjes med blommen. Så tilføjer jeg noget eddike, og i dag der bruger jeg altså bearnaisesens, fordi jeg synes, det smager rigtig godt. Man kan sagtens bruge almindelig æbleeddike, klar eddike eller hvad man lige har. Det kan også være hvidvinseddike. I dag en shot bearnaisesens. Bearnaisesensen her, det er egentlig bare en estragon eddike med lidt løg og lidt krydderier i os, og jeg synes, det smager super lækkert. Så er der lige noget sød sennep her. Jeg bruger altid den for French's, for jeg synes, den smager godt. Men I kan også bruge Dijon eller grov sennep, eller hvad I lige har derhjemme. Lige i med det her. Puff. Og jeg starter bare med lidt, så kan man altså tilføje mere og smage til. Så er der olie. Smagsneutral olie. Jeg bruger solsikke i dag. Man kan også godt bruge rapsolie eller vindruekerneolie. Sådan der. Så er det bare i med stavblenderen, og chilien den tilføjer altså først, når majoen faktisk er færdig. For ellers vil væsken her fra chilien gå ind og muligvis ødelægge lidt i majoen, så den kan blive tynd. Så vent med chilien til majoen faktisk er lav. Det er bare ned i bunden, og så kører lige så langsomt op, og så har I en lækker mayo på 10 sekunder. Sørg for at få hele olien med. Sådan der. Så er der altså en virkelig tyk mayo. Og lækker mayo. Det er altså virkelig ikke nemmere. Se om den kan balancere der. Tilføjer jeg alt min chili. Poser, hvis jeg kan ramme glasset. Bum. Og så er det bare at blende igen, indtil jeg har en lækker, rødlig chili mayo, og chilien den er blendet godt i. Så den der super fin, rødlig chili mayo. Og som sagt, man kan altid smage den til med mere chili, og man kan også starte med lidt mindre chili, hvis man ikke er til det helt stærke, men stadig godt vil have den her frugtige smag, som chilien den giver, og samtidig bare lige et lille kick. Det næste, så klares, det er, at min halloumi her, den skal friteres. Jeg har 250 gram stykke halloumi. Jeg synes, det er nok til to burger, men du kan selvfølgelig også sagtens slice den anden vej, så du har lidt flere skiver, og så kan du måske fordele det over tre burger i stedet for, eller måske fire, hvis du fx vil have en bøf i også. Men jeg deler altså bare den her op i to. Sådan der.
Så har jeg her klargjort noget mel med noget salt og noget peber. Æg, jeg bare har let pisket. Rasp og panko. Og i min rasp og panko, der tilføjer jeg salt, oregano og løgpulver. Mixer jeg lige min mel her sammen, så salt og peber er blandet godt ind i. Og det samme her med min panko og med min rasp. Så tager jeg et stykke lumi over i melen her. Og så bare lige af med det overskydende. Over i æg. Og over i min rasp. Og jeg trykker godt ned, så det virkelig får lov til at sætte sig fast. Og jeg kommer altså til at dobbeltpanere, da der ikke hænger ret meget fast i første omgang. Så er det altid godt lige at lave sådan en dobbeltdypper. Over æg igen, og så klar til at blive dækket en gang til her. Og virkelig tryk godt. Sådan der. Så får jeg lige gentaget det med mit andet stykke halloumi, og så ses vi igen. Jeg har burgerboller klar her, og så har jeg noget smør, skal jeg tænde for min kogeplade her. Tilføjer jeg lige smør. Og det er altså bare lige til at stege mine burgerboller, så de lige får det her gyldne look og sprøde look indeni, og så bliver burgerbollerne samtidig varmet igennem. Jeg har samtidig også forberedt noget salat, rødløg og tomat, men man kan jo komme lige det i, hvad man har lyst til. Og så har jeg også syltede agurker, de er bare købt det i dag, men hvis I prøver at lave jeres egen, så skal jeg nok linke til min opskrift ned i beskrivelsesboksen, og så har jeg selvfølgelig min chili mayo her. Jeg har den nemme løsning i dag, så det er købte burgerboller, men jeg har altså også en opskrift på de lækreste hjemmelavede brioche burgerboller, som jeg også vil linke til nede i beskrivelsesboksen. Så på med dem her. Så det eneste jeg gør, det er bare lige at få dem drejet lidt, så jeg er sikker på, at de har smør over det hele. Og så også dreje en lille smule undervejs, men efterhånden så bliver lunet igennem, så vi også bliver lidt bløde og lidt mere porøse. Så det er lige med at være lidt forsigtig. Men også bare være sikker på, at varmen den ligesom rister dem hele vejen rundt. Så. Så tør jeg bare lige panden af. Og så skal der masser af olie på, så de faktisk bliver friteret i panden. Olien skal gerne komme over og være omkring de 180 grader, for at de her de bliver rigtig gode, gyldne og lækre. Så jeg holder bare lige øje med det, men man behøver ikke. Man kan også sagtens bare tjekke med for eksempel en lille tandstik og stikke i, og hvis den bobler rundt om den, så er olien ved at være der. Halloumi synes jeg er bedst, når det er serveret varmt og frisklavet, så derfor har jeg altid mine burgerboller, dips, dressing og salat osv. klar. Så det faktisk bare er, når halloumien er færdigfriteret, lige lader drøbe noget køkkenrulle, og så er det klar til at komme i burgerne og blive serveret. Så olien er klar. Det er bare at poppe i. Pas selvfølgelig på nallerne. Og så får de bare indtil de gyldne, og de skal selvfølgelig lige vendes en gang. Så kommer de bare lige over og drøber af her. Så skal de bare opbygges. Jeg kan godt lide at komme chili mayo
eller dressinger eller andre dips på både top og bund. Og jeg synes, at det skal være godt snasket, så en god mængde. I bestemmer selvfølgelig helt selv, hvor meget I vil have på derhjemme. Så bare helt ud til kanterne. Og salat. Jeg bruger iceberg i dag, men man kan bruge romani, rucola, hvad man ellers lige har lyst til. Og jeg har bare tyndt snittet det. Sådan synes jeg, at iceberg fungerer bedst. Og så lige et par skiver tomat i hver. Godt med rødløg. Der. Og så er det bare sådan en base her ovenpå. Man kan jo altså sagtens skære dem i tre, hvis man har knap så store stykker. Så er det bare godt syltet med agurker på. Bolle ovenpå. Og tryk lige lidt ned, sådan der. Ej. Det smager sygt godt. Den her chili mayo, en sprøde coating, og sådan her ost indeni. Det går også bare så godt sammen. Jeg græder lidt her, men må man også gerne, når man spiser sådan en rigtig god snasket burger. Hvis vi prøver den ad, alle ingredienser er som altid nede i beskrivelsesboksen og link til opskriften inde på bloggen. Jeg håber, I nyder opskriften, og så håber jeg at se alle sammen igen snart. Hej!